Så er vi på vej ud på, for at interviewe folk om den perfekte krop. Ja, lad os se, hvad de mener. Lad os se, hvordan folk synes, den perfekte kvindekrop ser ud. At man er middelhøj og slank, eller ikke alt for slank. Har lidt muskler og former. Nok andre synes, det er nok, at man er tynd og har træningsform. Ja, en stor røv. En rimelig stor røv, en flad mave. Jeg ved ikke, om det er den perfekte krop, men brun. Jeg kan godt lide brun krop. Mavemuskler, benmuskler. Bare tynd. Altså, jeg kan godt lide, når mine piger, de har hud på kroppen. En god røv og en flad mave, og ikke for store ører. Den perfekte pigekrop for mig, det er en lille god røv, god håndfuld patter, og så skal man ikke være alt for tynd. Mit bud på en perfekt veltrænet pigekrop, det er vel store babser med ikke for meget pepperoni-nipples og sådan noget. Det ved ikke, en pæn sådan Paris-røv, sådan en ja. Og så tynd og sådan noget, så det, ja. Hun må gerne have lidt former, men hun skal være veltrænet, og hun må gerne være tynd og have en god bagende og godt forparti, eller hvad man kan sige. Ja. Og så pigen, der vil så sige timeglasser, det er jo den mest. Det er jo det, de fleste piger gerne vil have. Det er jo stor bar, nogenlunde stor bryst, eller hofte, og så tynd lår, og så det der thigh gap, som er godt. Men pigen vil nok være stor patter og så tynd waist, hvad det hedder. En god var. Så en køn kvinde må være en kvinde, som hviler i sig selv, som har det godt med, sådan som hun ser ud. Selvfølgelig er det ikke så smart at være for tyk, fordi så har man nogle helbredsmæssige problemer. På den anden side set, så skal man jo heller ikke være for tynd, fordi det er heller ikke sundt for kroppen. Den perfekte krop for en kvinde er, at hun skal helst ikke være for tyk. Fordi det er ikke så godt at være for tyk, fordi det signalerer lidt forkert, at man ikke har nogen karakter eller selvdisciplin og sådan noget der. Og sådan noget. Og det sagde Jacqueline Kennedy jo også. Hun sagde, at man kan altid række sit hår, og så kan man lade være at blive for tyk, og så kan man pusse sine sko, og så kan man lade sin luft opføre sig ordentligt. Så er man et anstændigt menneske, og det kan alle gøre. Ja. Den perfekte krop for en kvinde er, når en kvinde er tilfreds med, hvordan hun ser ud, og så er det næsten lidt lige meget, om hun ikke har de rigtige mål, dem der siger 90, 60, 90. Det skal bare være blot og slank. Veltrænet og har sådan en form for timeglasfigur, og ikke alt for tyk og tyk. Veltrænet og tyk. Lad os se, hvad folk mener er den perfekte mandekrop. At han har brede skuldre og markeret kæbe og sådan noget. Og han er høj. Ja, også høj. Muskler, men ikke alt for store, fordi det er ulækkert. Og så er der ikke for store ører heller, det er også Ja, mit bud på den perfekte krop, det er en veltrænet krop og et stort lem. Nej, men det var sgu da mit bud på en perfekt krop. Det er en veltrænet krop, vil jeg sige. Den perfekte krop, det er sixpack, store muskler og have en god mave og sådan noget. Gode ben. Og En krop til en mand, det er nok store skuldre, brede skuldre, stort bryst, også fisse. Og så går det ned til hoften, og så ikke tynd lår, men fyldige lår, og så fødder og hænder, der passer til. Og så ved jeg ikke om ansigt, det er ikke så meget med kroppen. Jeg vil nok sige, det er store muskler. En høj, blonde mænd kan jeg godt lide. Så må man også gerne være lidt muskuløs, det er dejligt. Men Der skal man bare sørge for at lade være at blive for tyk. Fordi det signalerer noget forkert. Det gør det jo. Så
Jeg synes egentlig, at jeg har ikke de store idealer. Det er pænt med en pæn krop, men det er ikke... Jeg synes, det er lidt overrated, hvad hedder det? Ja, som det er i de her år. En mand, som er tilfreds med, hvordan han ser ud, men han må godt være en lille smule muskuløs. Han skal ikke være bodybuilder, for det synes jeg ikke er pænt, men han må godt have de aftegninger, der skal være. Og en dreng skal være meget muskuløs og mørkhåret. Ja, og brune øjne. Eller blå. Ja. Træne. Sixpack. Så jeg synes ikke rigtigt, at der findes nogen slags perfekte krop. Det er jo forskelligt, hvordan det ser ud, og alle kan jo ikke være perfekte. Jeg synes heller ikke rigtigt, det er ideelt at være perfekt. Men alle er jo ikke ligesom alle andre, vel?